der skal jeg i det her vand, som er fyldt med piratfisk, for at udleve en af mine største drømme, nemlig svømme med søkoen. Lige siden jeg var lille, har jeg altid drømt om at komme helt tæt på det kæmpe store pattedyr, der ligner en elefant, men bevæger sig som en ballerina under vandet. Den kommer lige der. Hej ven. Men det er ikke en let mission. Det kræver tålmodighed. For udover at vandet er fyldt med piratfisk, kan vi lige snakke om, hvor store de er. Så vogter den her kødædende dinosaurfisk nede i bassinet. Når man møder den, så skal man have lidt selvtillid. Og når ja, så er søkøerne så sky, at det bliver svært at komme helt tæt på. Jeg er nu bare på vej væk. Men én ting er sikkert. Det tror jeg faktisk var den galeste lort, jeg nogensinde har lugtet til. I dag venter der et ægte undervandseventyr. Jeg er taget til Odense Zoo, som har givet mig særligt lov til at komme ned i bassinet med deres søkøer. Hvor er Emil henne? Ja, det ved jeg heller ikke. Men dagen starter med, at resten af mit DR-hold og jeg først skal finde hinanden. Jeg har bare lige fundet lidt søkøer, okay? Helt ærligt, ikke? De er alle størrelser. Vent, er det her ikke også? Hvad kan jeg sige? Nej. Jeg elsker søkøer. Selv i bamseform. Vi skal ind og finde Brian. Let's go! Jeg lægger bamserne på plads for nu. Det bliver for tilbagevejen, kan jeg mærke. Så vi kan komme ind og møde de ægte dyr. Søkoen er et havpattedyr, ligesom sæler og hvaler. Og som mange af de andre pattedyr, der lever under vand, er søkoen beslægtet med et landlevende pattedyr, elefanten. Søkoen har ikke nogen snabel, men bittesmå øjne og store næsebor, der lukker under vand og åbner, når den skal trække vejret i havoverfladen. Og selvom den kan veje op imod 1 ton, bevæger den sig let igennem vandet, hvor den ruller, svømmer på ryggen eller drejer rundt med hjælp af sin store hale og luffer. Og så lever de kun i hav eller ferskvand rundt i verden, hvor der er varmt. Derfor er der også rimelig lummert og fugtigt, her hvor de bor i Odense. Wow, kom med. Der er varmt her. Nej, det kamera, mand. To sek. Okay, sådan der. Så er vi landet. Der er jo mega varmt herinde. Kan du overhovedet se noget på det kamera der? Nej, okay, kameraet er sådan helt dukket til. Det er så varmt, at kameraet reagerer på den store temperaturforskel. Kan I se noget nu? Efter lidt tid har kameraet vendet sig til varmen herinde. Og så kan jeg lede efter det, jeg er kommet efter. Hold da ferie. Ej, hvor er det kæmpe jo. Det store bassin, søkøernes hjem. Det er herind, at jeg skal. Ej, hvor sindssygt. Jeg har altid drømt om dem her, fordi at de bare er så nuttede. Den svømmer og har en kæmpe bæverhale og søde knurhår, altså. Se, hvor mange piratfisk der er. Jeg har aldrig svømmet med piratfisk. Og kan vi lige snakke om, hvor store de er? Der er ingen vej udenom. Hvis jeg vil tæt på søkøerne, skal jeg i vandet med den her art af piratfisk. Parkuen, som den hedder, er altædende og har tænder, der ligner menneskers. Og når man fodrer dem, kan det gå rimelig vildt for sig. Det bliver lidt spændende det her, kan jeg godt mærke. Lad os se, hvad der sker. Nu kommer jeg ind til jer. Vi ses om lidt. Nu mangler jeg bare at finde dyrepasseren Brian. Hej Brian! Hej. Godt at møde. Velkommen til. Han har ansvaret for bassinet, jeg skal i. Han skal hjælpe mig i vandet og sørge for, at alt går sikkert for sig. Både for min og dyrenes skyld. Lad os lige på dovendyret, fordi den er altså lige ved at vågne op her med lidt ekstra varme. Prøv at se, der hænger dovendyr lige der. Og kameramanden er ved at sidde fast i junglen her. Jeg skal jo bukke mig for ikke at stå ind i det her dovendyr. Sådan en har jeg aldrig været så tæt på. Nej, okay. Men det ligner jo sådan en real-life bamse. Ja, hun har nogle rimelig skarpe hjørnetænder, Okay. så hvis hun ikke vil krammes, så bider hun. Det er noteret. Ja. Så er det her, at jeg kommer til at holde øje med dig, Ja, tak. imens at du er nede. Men du kan jo ikke springe i vand på den måde der. Nej, ikke i den her mundering. Nej, jeg synes, vi skal finde en våddragt til dig. Fantastisk. Og jeg tror slet ikke, du forstår, hvor stor en drøm det her er for Nej. mig. Altså, jeg føler, at du er julemanden, der Ja. kommer. Det er da dejligt. Det gave nu. Det er den her vej. Vi skal jo finde den rigtige størrelse. Ja, okay. Så vi ses om lidt. Ja, det gør vi. Jeg har glemt mine egne badebukser, som jeg skal have under våddragten. Så holdet har skaffet et par, jeg kan bruge. Badebukser. De var små endda. Hvad er det her for nogle trusser?
Det kommer ikke til at ske. Okay. Det her, det kan jeg gå mere med til. Det er sgu da en klassiker, det der. Ja. Så kommer det i tøjet. Altså, ser jeg godt ud? Det må I lige vurdere. Jeg føler mig lidt goofy. Lad os gå ned i varmen. Ja. På vejen tilbage går jeg forbi et par overraskende ting. Der er nogle kæmpe knogler, I har liggende her. Ja, det er for en kaskelotval. Og det her, det er sådan en kasse, man transporterer en søko i. Okay. Det er sådan en mærkelig kælder, du har, Brian. Det her, det bliver altså mega spændende nu. Her aner jeg ikke, hvor svært det bliver at komme helt tæt på søkøerne og nå min drøm. Fisk og søkøer er allerede begyndt at reagere. Det kan jeg godt se. Er du sindssygt? Ej, det er pejman, der. Det er pejman, og det er jo kongen af fisk i det her bassin. Så derfor så skal den lige tjekke ud, hvad sker der. Ja. Når man møder den dernede, så skal man have lidt selvtillid. Ja. Ikke? Og ikke lade sig skræmme af det. Nej. Arapaimaen er kendt som lidt af et undervandsmonster. Det er et bæst, der snilt kan veje op til 150 kilo, og som er en af verdens største rovfisk i ferskvand. Artens slægtning har levet på jorden siden dinosaurens tid, og man har fundet fossiler af dens forfædre, som er flere 100 millioner år gamle. Den lever normalt i Amazonasfloden, hvor den med sit voldsomme bid suger sit bytte ind i munden. Når det sker, kommer der så stort et undertryk, at det lyder helt vanvittigt. Oj. Tilbage ved bassinkanten holder jeg altså godt øje med den store fyr. Den vil helt sikkert tjekke derud, ja. Ja, og det er jo kæmpe maller, der er dernede. Ja. Piratfisk. Som også er specialister i at knække nødder. Nå. Så det skal du lige tænke over. Okay. Fint. Godt at vide. Ja. Det er nu, jeg kan få min store drøm til at gå i opfyldelse. Jeg ser piratfiskene an, som lurer lige for fødderne af mig. Jeg prøver at hoppe vandet. Er det fint? Min plan er, at jeg vil komme så tæt på en søko, at jeg kan få et billede med den. Det eneste, jeg kan fange på mit kamera, er den store arapaima, som kigger direkte på mig. Og pludselig kommer parkourerne. Jeg synes, de her piratfisk, de cirkler lidt rundt mig. Ja. De har heller ikke fået noget at spise endnu. Jeg sikrer mig, at fiskene lader mig være i fred. Det føles ret vildt at flyde rundt så tæt på så store altædende fisk. Det virker som om, at jeg kan svømme videre i fred og ro for at finde det, jeg er kommet efter. Jeg driver forsigtigt længere ud i bassinet. Der er ikke en eneste søko i sigte. Men pludselig opdager jeg et spor. En vaskeægte søkolort. Jeg beslutter mig for at se nærmere på den. Fy for satan. En ordentlig heftig satan. Ej, det var virkelig galt. Det tror jeg faktisk var den galeste lort, jeg nogensinde har lugtet til. Det lugter netop præcis som elefantlort, men våd elefantlort. Nej, jeg har det stadig i næsen. Det er sindssygt. Ej, puha. Søkoen er planteæder, og den elsker mad. Den kan spise 50 kilo grøntsager om dagen. Ja, så derfor kan den altså let slippe en ordentlig lort. Men nok om det. Jeg er tilbage i vandet og leder efter fisens ejermand. Igen er det kun arapaimaen, der tør at nærme sig. Prøv lige at se, hvor stor en krabat det er. Kan du se, at arapaimaen holder øje med dig nu? Den ligger bare derovre. Ja. Nu kommer hende, der hedder Femmer. Hun er den mest sky af søkøerne, faktisk. Jeg holder vejret og håber på, at søkoen Femmer tør komme tæt nok på, at jeg kan få mit selfie. Jeg ligger musestille. Men pludselig stopper hun op og vender sin snude den anden vej igen. De gider altså ikke helt lige nu. Nej, det kræver tålmodighed. Ja, nu kommer der en der faktisk. Det er Henriette. Før jeg ved af det, nærmer endnu en af søkøerne mig fra den anden side. Jeg prøver at lokke hende til mig med mad, men jeg bliver afvist igen. Okay, nu
bare på vej væk. Det samme sker hver eneste gang. Når en af søkøerne begynder at nærme sig, vender den om og forsvinder igen. Og jeg er tæt på at give op. Det virker meget sky. Det virker totalt umuligt at komme tæt på dem. Jeg er bange for, at jeg bliver nødt til at tage hjem, uden at have fået mit søkobillede. De er lidt mere sky end forventet, taget i betragtning af, at vi er i et akvarie, de er vant til mennesker og bla bla bla. Så jeg er i deres hjem, og jeg gider ikke at presse for meget på. Derfor prøver Brian og jeg en ny strategi. Brian han vil prøve at smide noget mad ud foran mig her. Så nu fodrer vi altså piratfisk her og pejemand, søkøerne, alle de her kæmpe fisk lige foran stød på mig. Og så håber vi på, at de ved, hvad der er med, og ved, hvad der er i bilen. Så ser vi, hvad der sker. Søkøerne plejer at blive fodret herfra. Så derfor håber vi på, at lidt mad i vandet, og ikke fra min hånd, kan få dem lidt tættere på. Og rigtig nok er det maden, der får dem frem. Nu skal jeg bare se, om vi kan nærme os hinanden. Prøv lige at se, hvordan de her kæmpe dyr på hundredvis af kilo fanger maden, mens de laver lette pirouetter i vandet. De fanger maden med deres kæmpe overlæbe. Og så gumler de løs. Prøv lige at høre, hvor højt de smasker. Pludselig har en af søkøerne retning direkte mod mig. Den stopper ikke. Den kommer bare nærmere og nærmere. Jeg bakker lidt, for det her er altså et kæmpe dyr, når den kommer så tæt. Men jeg føler også, at den her makker er min nye ven. Jeg er så tæt på nu, at jeg næsten ikke kan tro det. Jeg tager et billede med den, som du kan se helt til slut i den her video. My god. Er du sindssygt, de var tæt på, mand. Og sådan, jeg var bare omringet af giganter. Altså det var ham, der kom hen, han stirrede bare på dig. Ja. Og det var det, at du rykkede lidt tilbage, ikke op? Fordi han var ikke interesseret i maden. Nej. Han skulle bare se, hvem er du? Så han var bare nysgerrig på mig. mig. Det er en tæt på mine damer, det der. Ej, det synes jeg virkelig var en vanvittig oplevelse. Nu er jeg kommet i det tørre tøj igen. Prøv lige at se et selfie, jeg har fået med den der søko. Pænt sejt. Tusind tak, fordi I så med. Og så husk at like og subscribe. Og så ses vi altså bare i næste video, hvor det bliver ultra vildt.